Hello guys, og velkommen tilbage til endnu en montage. Det her det bliver nok sæsonens sidste par montages, fordi i morgen bliver det nytårsmontage, så vær det godt. Vi vil bare gå i gang med en masse batterier. Yes. Husk briller, ikke? Og pas på naller. Lige præcis. Mm. Yeah. Remember to like and subscribe and leave a nice comment. Okay, vi tager det her Dark Spirit Supreme 7 fra Bilka. Vær det godt. Wow. Jamen, vi tager det her Exclusive 5 Collection Yorker batteri. Exclusive 25 skud. Very many. Og vi tager den bare. Ej, okay. Det er bare. Kom bare du. Gode effekter. Bliver hængende længe. De hænger i lang tid, ja. Yes. Very nice. Vi spejser det lige, vi sætter lige niveauet lidt op her. Det kommer nok også ned igen med. Nå, i hvert fald, vi tager det her Vivelvind batteri, som er very good for AFAC. 74 skud, går meget hurtigt. Vi elsker det her batteri. Yes. Så. Spænd jer fast derhjemme. Neuron activation. Yes, så spænd jer fast, tag kaffen frem, og så selen på og alt det der, og så kører der ud af. Og husk brillerne, selvom I sidder derhjemme. Husk naller og pas på briller, ikke? Ja. Og vent. Ja. Holy moly. Jamen, vi har sådan et Texas Hold'em her. Det glæder vi os faktisk til at prøve rigtig meget der. To forskellige størrelser, yes. To forskellige størrelser. Let's go. Sæt i gang. Okay. Hold op. Gode effekter, gode effekter. Så er vi bare kørt over. Jamen, vi tager et Hellfire. Ellers har vi også en egen briller med. Vinkel batteri, skal du miste der? Yes. Ja. Okay, den åbner godt. Ja, det kigger vi ikke på. Thank you.
Yes, en drone. Randoms. Så tester vi lige tre forskellige firearms-batterier. Vi har et Yellow Power 20 skud til, var det 79? 75. 75. Så har vi et FireArt Fantastic til 129 med 21 skud. Og så har vi en FireArt Fireplace, også til 129 kroner. Og yes, også 21 skud. De er umiddelbart samme størrelse på kassen, så vi tager dem bare efter hinanden og tester dem. Hvad for nogle der er fede. Yes. Så vi går fra top til bund. Vi starter med Yellow Power. Yes. Yes, så nupper vi lige det her Fireplace-batteri. Lidt mærkelige effekter. Okay. Yes, så nupper vi lige Fantastic batteriet som det sidste af de tre. Yes. Ud af de tre, så var det sidste det fedeste, synes vi, men det første var også okay fedt. Også husk lige, at det er lidt billigere end de to andre, så very good. Det er 16 skuds ægbatteri. Det er fra Aldi, så det kan jeg. Yes. Ja, ja, du tænder bare. Amazing. Så tager vi det her Panther 2130 Panther Power 30 mm batteri. Yes, it's very nice. Very good, very nice. Det er ikke, at han er dårlig til at tænde det. Også kendt som Niklas er dårlig til at tænde det. Så må jeg håbe, der sker noget. Så fik han gang i det.
Sort magi. Magic Circle 7, yes. Fra Hjem Fix. Små effekter, men god afslut. Kommer der noget godt? Nå, I tager den der. Er du okay, Kolde? Okay, fine nok. Ja, yeah, just about. Yes. Hyldebatteri, 100 skud. Yes. Det er en god af. Ja. Man kan ikke se, der er så lidt endnu. Wow, det er fesen. Amazing. Hey, 100 skud. Holy moly. Det var da noget af det mest vilde, vi har set på tak, kanalen. Tak, fordi I gad at sove med. Ja, sov, sig også.